Nu. Okay. Om vi har fået noget ud af undervisningen? Jeg har i hvert fald personligt fået meget ud af undervisningen. Altså det der med, du har været god til at formidle det, og sådan været behageligt selskab. Meget hjemme og tryg. Man har også fagligt lært meget. Ja. Altså mange Men også begreber. det er også det, jeg tror, at det ligesom har været sådan, man har følt sig mere også tryg, så man har ligesom også kunne deltage bedre i undervisningen. Ja. Og du er ret effektiv, Marie. Virkelig meget effektiv. Det er virkelig super, og det er også det, at man har gjort, at man har lært så meget. Ja. Jeg synes også, du har været meget sådan opsat på, at vi alle sammen skal have det godt i klassen, og vi alle sammen skal få sagt noget. Også det her med teams sådan, så man ligesom kan føle sig sådan, altså skal føle sig mere tryg, og man får lov at få sagt mere, fordi der bliver bedre tid til en. Ja. Altså personligt har jeg haft det rigtig godt i klassen. Ja. Jeg ved ikke, altså nu når det er efterskole, så lærer man jo ikke sine klasser lige så meget at kende, fordi at vi ikke har de samme klasser i alle fag. Men jeg synes, at vi har kommet ret godt ind på hinanden, og også vores København-tur. Ja, det var en vildt god det var rigtig hyggeligt. Sammenholdet var vildt fedt bagefter. Og også, man kan mærke, at du har lagt rigtig meget energi i danskklassen, og sådan, jeg synes, det er i hvert fald, for mit vedkommende er det nok den klasse, jeg sådan er kommet mest ind på sådan, som klasseagtig. Ja. Vi har det bedste fællesskab i forhold til man kan virkelig mærke, at du vil os. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Også de der små lege og sådan noget. Jeg synes, det var helt vildt fint, at vi fik lavet sådan samarbejdsøvelser og små lege, så det heller ikke blev alt for sådan tavlearbejde, fordi det kan tit blive sådan tungt. Ja. Når vi laver små hop, eller hvor vi laver fælles hop og sådan noget, ved, at hun giver, eller at du giver os sådan nogle, at vi får stjerneskud. Det er sjovt, altså. Ja. Også, du grint i klassen, altså, i stedet for bare at sidde tungt. Og du er også god til sådan at gøre undervisningen sådan lidt sjov og mere sprudlende og sådan noget. De giver sådan en pause, når vi har brug for det og sådan noget. Ja. Så det der, hvordan har det været med et læringsmål? Jeg synes, det har været godt, fordi det, altså, du har brugt din læringsmål rigtig effektivt, og vi har ligesom, når man ligesom ved, at der er noget konkret, man skal lære, så synes jeg også, at vi får det lært. Det er nemmere at fokusere på, hvad er det, jeg skal nu, i stedet for bare at læse en novelle og ikke rigtig gå i dybden med den. Ja, også fordi når du starter med sådan, ligesom at vide, hvad det er, du skal lære, så er du ligesom også mere bevidst om, hvad det er, du skal kigge efter i de tekster, du så får opgivet. Ja. Billeder, eller hvad det nu er, værker. Ja. Så er der selvvurderinger. Ja, altså, jeg synes faktisk, at det virker meget godt, fordi man ligesom har været nødt til at tage stilling til, hvordan man har arbejdet, og hvad, også det der med, du siger, hvordan vil I egentlig gerne arbejde, når vi gik ud af døren, så er det næste gang, vil vi så gerne være til en 5'er eller til en 3'er og sådan noget, sådan så man ligesom bliver sådan forberedt på, at jeg vil jo egentlig gerne gøre det godt, så hvorfor gør jeg det ikke så godt, som jeg kan? Ja. Ja, også cooperative learning, det synes jeg har været virkelig godt. Det har jeg arbejdet med før, og jeg synes, at du bruger det rigtig effektivt og godt i undervisningen, fordi at vi får en hel masse ud af det, når du gør det, og at vi ligesom, selvom det er en mandag, hvor vi skal starte op igen, og det måske er lidt træls, og det er skole og sådan noget, så løsner du ligesom op i undervisningen. Jeg synes ikke, man har haft det sådan et ud af år, hvor man har tænkt, jeg skal have dansk. Nej, altså fordi, at ligesom, når man går fra timen, så går man med en fornemmelse af, at det var egentlig hyggeligt nok. Det var ikke så slemt, som man kunne gøre ligesom i folkeskolen. Især den sidste tid, hvor man sådan, altså fordi der må jo komme sådan ekstra godt ind på hinanden, og sådan, så der er blevet mere afslapningsstemning, hvor i starten var det sådan lidt mere striks, fordi vi kendte jo ikke hinanden og sådan noget. Men så synes jeg, især her til sidst, har været rigtig hyggeligt, og det har været noget, man sådan har set lidt frem til, fordi det var meget hyggeligt. Og jeg havde ikke arbejdet med det der cooperative learning. Nej, før, og jeg synes, det var ret hyggeligt, men man ligesom sådan fik lov at arbejde sådan i hold og i grupper og sådan høre det på hinanden. Og også det der med, at man hele tiden skulle sådan give feedback og sådan noget, så man også fik at vide, hvad virkede godt og hvad virkede ikke så godt. Ja. Skal vi tage en hver? Hvad er det vigtigste, det tager med undervisningen? Jeg synes, at i forhold til, at vi er en klasse, der ikke er en klasse på den måde, som man plejer at være, så har vi et vildt godt fællesskab, også i forhold til læreren. Altså, at Marie er nok den lærer, jeg vil gå til med mest. Ja, altså, den jeg stoler mest på. Ja. Du har været rigtig god til sådan, altså for mig i hvert fald at lukke os ind, føler jeg, at du har taget, altså du har været engageret i os og sådan, altså givet at bruge tid på mig også de der jeg føler. Ja. Vi er 3. 20 sekunder. Jeg føler at du sådan har givet at bruge tid på os og lagt en masse arbejde i sådan, eller meget forberedelse i det hedder så jeg tager sådan,
Karen? Ja, jeg tror helt klart, at det der med, at du er så effektiv i din undervisning, det har jeg virkelig taget til mig. Jeg synes, at det er sindssygt så meget, du kan udrette på så kort tid, og det har jeg aldrig nogensinde prøvet før fra en lærer. Og det smitter af, fordi du er så effektiv, så har man også selv lyst til at være effektiv. Vi keder os. Var det det? Ja. Tak for i år. Tak.